Hvad er det første, du tænker på, når jeg siger New Zealand? Så tænker jeg, at det er et sted, hvor jeg kender nogle venner, de har rejst ind. Ja. Men ellers så kender jeg ikke sådan noget til. Okay. Udbygger, eller udvandrere. Ja, fra Danmark. Ja. Masser af plads for grønne bakker. Så tænker jeg på en dejlig ø nede i Australien. Okay. Og hvad synes du? Altså, Og så tænker jeg også på en, der hedder Gordon. Der bor dernede. Han er så dejlig. Gordon? Ja. Okay. Og hun har også penge. Ja. Er det flot? Jo. Hvad synes du er vigtigst? At bo i et rigt land, eller at bo i et trygt land? Trygt land. Okay. Trygt land. Okay. Den synes jeg er svær, men jeg vil nok foretrække at bo i et trygt land. Det er for mig det samme hat. Okay. Så du synes bare, det er... Altså hvis man kan vælge, du kan tænke på de mennesker, der lever for mindre end $1 om dagen. Det er der mange. For eksempel i Kongo, de lever for mindre end $1 om dagen. Ja. Det er 8-9 kroner. Det kan man jo ikke her. Det er de nødt til der. Så siger hvis du nu kan vælge, vil du bo i Kongo eller bo i Danmark, hvad vil du så? Altså, jeg vil nok helst bo i Danmark. Ikke? Selvfølgelig. Og Trygt. hvad mener du, det vil sige, når et land det er godt, altså når man bor i et godt land? Så mener jeg, at det er sådan et sted, hvor du kan føle dig tryg, både når du går på gaden og når du er derhjemme. Du behøver ikke at være bange. Okay. Man føler sig tryg. At man passer godt på sine borgere, og at alle har til dagen og vej, og ingen lider nød, og ingen har smerter uden at blive hjulpet. Okay. Så er det trygt og med en vis levestandard. Ikke nødvendigvis rig, men heller ikke fattigt. Den verden er ude af kontrol. Der er ikke nogen lande, der er rigtig gode. Okay. Det synes jeg ikke. Hvad I synes noget andet, men det synes jeg ikke. Det er at se så på, at det er trygt, det er rigt. Okay. Og så skal du nævne 3 ting, som beskriver dit drømmeland allerbedst. Og det må være alt mellem himmel og jord. Ja. 3 ting, der... Ja. Altså, jeg vil gerne leve i et land, hvor alle er fælles om at tjene Gud i Europa. Hvor at man har en stor regering, der passer på alle mennesker, og man alle har det godt. Altså, der er ingen der stjæler, og ingen, der lyver. Og alle er forenet om det samme. Okay. Ja. Og det er det, jeg ser frem til, ved at jeg står her med vores blade. For Bibelen taler nemlig om, at der vil komme i bønnen fader, hvor beder vi jo om, at Guds rige må komme. Og det er det, jeg går ved. Okay. Og du vil gribe ind som på vand. Jo. Tak skal du have. Ja. Det var spørgsmål. Ja. 3 ting. Ja. Det må være alt. Det er vel tryghed. Ja. Velfærd. Og et smil. Ja. Det var det. Okay, tak skal du have. Det var dejligt, at hjælpe os. Så vil det være varmere end Danmark. Det vil være de ting, vi snakker om, det skal være trygt land. Og så skal det ikke være alt for tæt befolket. Okay. Hvordan det var det? Tak skal du have. Ja, men som du kan se, og du så også, at vi stoppede ved vognen, da vi er hovedsvindede. Vi tror, at en ny verden kommer. Ja. Snart. Fjerner alt, hvad der hedder krig. Det fjerner sygdom, man skal ikke dø med sådan ting. Det er mit drømmeland. Okay. Og der skal man kunne leve i fred og ro. Jeg skal ikke være bange for dig, du skal ikke være bange for mig. Du må gerne komme ind i mit hus. Du gør ikke noget, og jeg gør ikke noget for dig. Okay. Det er mit drømmeland. Tænk, hvis man kunne leve sådan. Og så skal vi ikke være gamle som mig. Vi skal være unge. Tak for din tid. Ja. Ja, det skal være flot natur. Det skal være et godt klima. Ja. Og ja, så skal vi være trygge. Det er godt. Okay. Tak for
gutter til. Det